Så jeg er nødt til at stoppe med det her nu, fordi jeg har ikke overskud til at gøre det her nu. Det var så stor og kære. Så må min dampmaskine komme tilbage til overfor her. Så må de der dampmaskine op og stå der igen. Og der er en kasse med dampmaskine på vej. Altså, sådan er der mange ting, fordi man flytter tingene rundt fra den ene sted til den anden. Og så har man nogle ting, man ikke ved. Så nu står der nogle den kasse der, jeg skulle ikke stå der. Men nu er det sådan mere delt op, jo, så der er jo sådan en kasse med min tema. Anders Sandberg, jeg måske lige være med. Og så er der to, og det er så mine dubletter. Det er også dubletter, der skulle selvfølgelig ikke være i den kasse, men jeg har ikke flere kasser, de der. Det her er nogle større kasser, så det kan vi stille ind der. Det er nogle større, og de er så tomme, det forestiller mig, at de skulle være til tøj. De kasser er til tøj, fordi jeg har en masse tøj også. Alt det tøj skal også ned i nøje. Jeg har noget sportstøj og sådan noget, jeg har med her. Der er også tøj her nu, men jeg vil ikke bruge de kasser til det lige nu. Og de to er til frimærker. Så alting skal jo ned i nogle kasser og sådan noget. Så og bagved her er der plads til sådan 1, 2, 3, 4, 4 har Lyborg-kasser. Nu skal jeg pusse næse endnu en gang med næse drypper. Jeg skal nys. Det gør mig, fordi det er det der støv over det hele. Men der er så plads til der er plads til fire kasser mere. Jeg tror jo, den her er ikke helt fyldt endnu. Ej, jeg ved, den her er til køkkengrej, tænk. Det her er køkkengrej i alle de her. Så og den her er tom, så der er faktisk plads til fire. 1, 2, 3, der er plads til fire kasser med noget i. Så man kunne tage herfra her. Så, men jeg tænkte på, at alle de kasser skal jeg gå igennem igen. Alle de kasser skal gås igennem. Så man kunne tage fire kasser som ting, som jeg meget gerne vil, måske gerne beholde. Eller ikke så måske, som jeg gerne vil beholde, og så putte dem herhen. Fordi så er der så to rækker, så er der så to rækker med 10, så er der 10 kasser der. Og det her, det står på bedroller. Så kunne også godt de to tomme kasser kunne også stå under. Lad os nu bare være som det er der nu. De to tomme her kunne selvfølgelig også stå ned under dem. Jeg skal have nogle flere. Jeg skal have nogle flere af de her. De kan sådan set også stå i to rækker. Jeg tror godt man kunne stille dem omvendt. Så man lader nu bare stå, som det står der nu. Der er mit vand og sådan noget, skal så heller ikke stå der. Mit vand skal heller ikke stå der. Så man lader os lige tage en pause.